Hej Lene, jeg skal snakke om Uniforms markedsføring. Og Uniform, de er jo en af Danmarks ældste mærker, og de sælger jo alt det, der hører med til køkken og store køkkener i sig selv, og selve installationen af de her køkkener i huse. Og de har 13 fysiske butikker overalt i hele Danmark, og så har de også deres webhandel, som de ligesom kombinerer med hinanden. Og Uniform er jo egentlig en del af et oligopolmarked, fordi det er ikke alle, der er i stand til at komme ind på et marked, hvor man tilbyder salg af store køkkener i sig selv. Derudover så er efterspørgelsen på et køkken heller ikke noget af det højeste, der findes. Og købsmotiverne hos mennesker, der køber produkter hos Uniform, det kan jo være altså reelt så er det jo egentlig fysiske behov, men Uniform i sig selv har jo har ret høj branding, så det vil sige, altså deres priser er også ret dyre, så det bliver egentlig til sidst måske mere reelt et socialt behov end et fysisk. Derudover så produceres alle Uniforms ting og produkter også i Danmark, hvilket også giver dem en vis værdi, og også gør, at produkterne bliver en del dyrere. Derudover så er involveringen, altså købsinvolveringen, den er ret stor for både køber og sælger. Fordi hvis man skal købe et helt nyt køkken, så bliver der minimeret en risiko for køberen i hvert fald, hvis at sælgeren er meget involveret i det. Og det er jo også derfor, der er så stor en købsinvolvering. Og selve produktet, det varierer jo, fordi det er jo som sagt alt, man kan få på i et køkken. De sælger jo både skuffer, og de sælger også at få lavet borde og alt der er i køkken. Og der er stor service også inden for Uniform. Han snakker om i fremlæggelsen det her med, at de fleste af dem, der køber hos Uniform, de både kombinerer deres online handel med deres fysiske shop, hvor man ligesom kan gå ned i butikkerne og måske finde noget, man kan lide, og så bagefter så kombinere det ved at designe det hjemme foran computeren, og så få designet et køkken på den måde. Og prisen, altså man kan sige Uniform i sig selv er jo et stort cash cow, fordi at de har en rigtig stor markedsandel, men efterspørgelsen er som sagt ikke så stor. Så derfor får de også et kæmpe sådan price leadership, og de kan være med til at bestemme prisen på de her produkter, de udbyder. Og så er der noget med placeringen, og det er jo sådan, at det sker oftest med et mellemled. Man kunne ikke forestille sig, at der er mange af uniformsprodukter, der går ind på nettet og designer et køkken, og så får det bestilt hjem. Når det har med så stort et produkt at gøre, så er det rart at have, som sagt, et mellemled, en fysisk butik, hvor man kan gå ned og snakke med nogen om produktet og få vejledning til det, man ønsker sig. Og så er der jo også promotion. Og promotion siger han også, at det er jo ikke særlig meget sådan the good old day promotion, ved at man får altså above the line, hvor man markedsfører det ved at sætte det på direkte tv i form af tv-reklamer. Det bliver mere sådan noget below the line, hvor man ved, hvad ens kundesegment er, og man ved, hvad man skal gå efter. Fordi det er jo ikke alle, der søger et køkken. Det er jo inden for en vis aldersgruppe, og hvordan og hvem det er, der skal have det. Han snakker også om i videoen, at hver 5. år, så laver de sådan en kundescanning af, hvem af alle deres alle de køber, de har haft de seneste 5 år, og så kan de vurdere, hvem det er, der køber deres produkter. Og så gør de det jo også rent teknologisk, altså promoverer deres produkt rent teknologisk i form af, altså som han siger på et tidspunkt, så placerede teknologiske reklamer. Ja, jeg tror det var det. Det var det.